Den nye Kumi Creator spinder veninde-armbånd lige for øjnene af dig. Vælg mellem mange forskellige design. Mere end 80 spoler. Der er mere end 1000 forskellige måder at udtrykke sig på. Bare klik farveren i og drej. Så nemt! Den nye Coolmaker Kumi Creator. Ekstra designpakker sælges separat fra Spin Master.